ตอนนี้เขากำลังเก็บเห็ดอยู่ฝนเห็ดนี้เห็ดนี้เห็ดนี้เก็บยังไงก็โยกซ้ายโยกขาแล้วก็ดึงออกเลยแต่ต้องใช้มือหนึ่งกดที่คอขวดด้วยออกยากเดี๋ยวฝนหงสีเห็ดเดี๋ยวเดี๋ยวมูนอ๋อแทSvampen, altså tage svampen ud af posen på, det er at tage rundt om roen på den, og så vride den frem og tilbage, ud og ind, og så træk lige så stille, så kommer den ud. Hætten i, hætter dig? Hætten af en far. Hætten af en far? Ja. Hvor du, hvor du nøj? Nå, hætten af en far, bænding i. Tam, hvad har han dig, mange? เอาไปต้มแกงผัดทอดต้มยำทำได้หลายอย่างผัดแหนมที่ผมเสียให้ฝนเดียร์เดนเห็ดเดนสวัมป์ her er en svamp man faktisk kan bruge til enorm masse ret og mad. Man kan ligesom dybt koge, man kan almindelig koge, man kan stege, man kan faktisk spise den rå. Det er en svamp som er meget anvendt i Thailand. Den er meget populær. Men den koster ikke så meget som de andre svampe. Jeg tror simpelthen, det er fordi, der er så mange. Så mange af dem. Når svampen her giver svamp, eller posen her giver svamp, så giver den simpelthen så mange, at prisen går lidt ned på den. Men den smager enormt godt. Man skulle faktisk prøve at komme fra Danmark herude. Ude til Holm og Nielsen, og så få en god, rigtig god middag med de svampe her. Det var sådan lige plukke news fra rum nummer 1 i Land & Home i Sarens hættecentral. Fund mere lejtebog, kom med. Sæbber. Hende er på et hammerhand, er løg meget. Hun siger, at hun har prøvet nogle forskellige retter af, og hun siger, at de smager rigtig godt. Det vil jeg så lade gå videre. Og dermed siger vi tak for nu fra Thailand. Hej.